Nå, men jeg synes, vi skal starte, og som sagt, så ved I en hel masse om det sikkert, men jeg synes alligevel, at vi lige skal vende den danske model, fordi det er i bund og grund det, som det her håndslag og den her solidaritetspagt, den handler om. Det er jo rigtig fint at besøge tillidsrepræsentanterne her i Hedensted Kommune. De undrer sig jo rigtig meget over det her håndslag. Hvad foregår der? Hvordan kan det være, at vi ikke er i gang med at forhandle vores overenskomstkrav endnu? Og det kan jeg jo godt forstå, de synes, fordi det her det er jo også en helt særlig situation. Men det vi gør, det er lige nu, at vi står sammen, både de 51 organisationer, der er i forhandlingsfællesskabet, altså på det kommunale område, men også de organisationer, der er i staten, om at vi bliver nødt til at stå op for den danske model. Og det er jo det, vi kan se i de senere år, at der er maskerne på det sikkerhedsnet, det er jo bare blevet større og større. Og det betyder jo, at den danske model, at det, vi har indflydelse på vores egne aftaler, på vores egne vilkår, det bliver mere og mere vigtigt. Den danske model, den handler jo om vores ret til kollektive aftaler. Og det, der skete med underviserne i 2013, har fået afgørende betydning for, hvordan at vi tænker den danske model i Danmark. Det handler om, at der skal være en respekt om de kollektive aftaler. Og vi oplevede jo, at hvordan en faggruppe blev kørt over, både via en meget aggressiv arbejdsgiver, men også via en regering, som havde tænkt, at en reform på skoleområdet skulle betales ved lærernes arbejdstid. Vi kan være bekymret for, at det ikke kun er lærerne, der står for skud i fremtiden, men at det kan være alle andre organisationer. Og derfor er det altså vigtigt for os at sende det her signal om, at vi står sammen i fagbevægelsen. Vi står op for, at der skal være en ret til frie og lige forhandlinger, og at alle organisationer skal opleve, at vi har adgangen til at have indflydelse på de aftaler, der laves. Det, de gør lige nu, det er at forhandle om forhandlingen. Hvad er det for en bane, vi skal spille på? Hvor er det henne, vi kan forhandle om noget? Hvad er de principper, vi kan forhandle ud fra? Og det er rigtig, rigtig svært. Vi ved ikke, hvornår vi kommer i gang, og vi ved ikke, hvor langt håndslaget det rækker. Det, vi hele tiden tager bestik af, det er, om den spillebane, som KL og Lærernes Centralorganisation de har, om den i virkeligheden bliver udstukket, og om der er en enighed om, hvad den betyder. Når først den spilleplade den ligesom er blevet gjort synligt, jamen så kan man også gå i gang med reelle forhandlinger. Så derfor er det et stort koordineringsarbejde, man skal is i maven, og vi skal også vide, at vi ved ikke rigtigt, hvad der sker på den anden side. Men at min vigtigste opgave i det fællesskab, det er at sørge for, at der bliver det brede perspektiv. Vi skal ikke være bekymrede for BUPL's krav, fordi vi står jo 51 organisationer sammen på det kommunale område, og vi står også en masse organisationer sammen på statens område. Tilsammen så er vi den samlede fagbevægelse på det offentlige arbejdsmarked, der nu står op for den danske model og siger, så længe der ikke er skrevet i forhandlingerne for underviserne, så længe så holder vi på pauseknappen, og det betyder, at vi alle sammen står stille. Og derfor så er det også vores opgave, at vi holder øje med og har øje for, at vi også når der kommer skred i de her forhandlinger, får alle de andre krav med, som vi har, og at vi når fælles i mål. Tak.